at få en ambulance ned til landsbyen i Gambia gik i dag i opfyldelse. Så er involveret i at hjælpe i Gambia med at bygge skoler og sundhedsklinikker. I dag kommer endnu et højdepunkt i arbejdet. En ambulance er nemlig på vej til Gambia. Landsbyen Sambuyan i Gambia er snart en ambulance rigere. Held og lykke til projektet. Tusind tak. Skavboen Anne Holm har siden 2008 været med til at udvikle byen Sambuyan i Gambia, og det var en stolt initiativtager, der får en ambulance med ned til en nyetableret sundhedsklinik. Det er jo kanon. Jeg tror slet ikke at tænke på, at det kunne lykkes, men det er altså lykkes. Så det er vi rigtig, rigtig glade ved. Det er de to foreninger, Gambia Nordjylland og SVF Skagenskolerne, der er ildsjælene bag projektet, og dem støtter Falk gerne. Det handler jo om at hjælpe nogle mennesker, der er i nød rundt om i verden. Og det projekt, de har gang i Gambia, nærmere betegnet Sambian, det passer utrolig godt med de værdier, vi står for. At vi ved at kan donere en ambulance, jamen så bidrager vi til et projekt, som gør en forskel. Det danske projekt i Sambuyan har opført 16 bygninger, og sundhedsklinikken med den nye ambulance er seneste i rækken. Jeg tager derned nu her den 1. februar, og der skal vi så gøre den nye bygning totalt færdig. Og så når containeren kommer med ambulancen og med seng og diverse ting, så skal det indrettes, så vi kan holde en officiel indvielse dernede den første uge i april. For Arne Holm tager projektet så meget en tid, at det koster på hjemmefronten. Ja, hvad skal det ende med, altså? Min kone, hun siger, hun skildes, når vi bygger flere bygninger, men... Helt så galt forventer den nordiske ildsjæl dog ikke, det går, og han kan ikke forestille sig at stoppe i Gambia, så længe han møder så stor støtte. Det er alt afgørende, for ellers så var man nok ret noget sur i, men med den opbak, man har fået, og den kærlighed, der er kommet dernede fra, så fortsætter vi. Ambulancen bliver sejlet til Gambia i en skibscontainer, og den ankommer i februar.